Jeg hedder Marie. Hej. Jeg hedder Sofie. Jeg hedder Peter, og det her det er Simon. Og det hedder Jeppe. Jeg hedder Nicoline. Jeg hedder Simon. Jeg hedder Elisabeth. Hej, jeg hedder Natasha. Mit navn er Asger. Jeg hedder Mads. Jeg hedder August Offenberg. Hej, jeg hedder Marie. Hej, jeg hedder Sofie. Jeg hedder Julius. Og jeg hedder Alex. Jeg hedder Sebastian. Ja. Jeg hedder Nana. Mit navn det er Peter Konge. Jeg hedder Andreas. Og vi går på den rødbiske. Enten på i borgen. En, der er stylet. En, der er stylet. Stilet. Stilet stylet. Stilet stylet. Ja, og en, der er sådan meget kendt. En meget berømt musiker, tænker jeg. Overfladiske mennesker, faktisk. Ja, også det. Jeg ved ikke, hvorfor en eller anden grund, så tænker jeg lidt på kvinder. Ja, jeg er fra Medina, Medina? Ja. Jeg var sådan en som den der Ariana Grande. Glastonbury. Masser af mennesker. Flag. Hvorfor? Bajer. Ja, fordi jeg synes, at det er sammenlignet med Superstjernes Rødby, største scene på Glastonbury, så Multitalent. Ja. Hollywood eller sådan en filmstjerne eller... Eller sådan noget Lady Gaga noget. Sådan noget totalt fuldstændig... Sådan noget virkelig pop noget, som alle kender til. Og masser af penge og biler og alt det der. Ikke? Hvem skulle så være? Ja, Beyoncé. Ja, Beyoncé. Beyoncé og... Beyoncé. Ja. Beyoncé. Ja, Beyoncé. Og Beyoncé. Så Beyoncé kunne også være... Beyoncé. jeg synes, du bliver meget feministisk, hvis det ikke kun skulle være musik, så altså sådan noget Usain Bolt. Justin Bieber. Han er fandme... Elton John. Elton John, ja. Michael Jackson, Elton John, Eminem. Både og, fordi... Jeg synes, det er fedt at have en drøm. Det der med, at man gerne vil være som en superstjerne, eller gerne vil sætte sådan nogle mål i sit liv, ligesom de gør. Men man skal ikke leve efter deres liv. Man skal ikke, hvad kan man sige, kopiere dem på den måde. Jeg er på, hvad du sådan... Hvis du ser dem som forbillede, hvad du ser dem som forbillede. Ja. Om du vil være ligesom dem, eller om du vil være ligesom deres personlighed, eller bare deres tøj. Ja, det kommer selvfølgelig an på hvem. Altså, der er jo altid en mørk side af mennesker. Og det kan man så vælge at sætte til sig, eller lade være. Hun er jo ligesom laver rimelig meget ungdomsoprør mod det konservative Amerika. Så jeg tror, det er meget godt, at amerikanerne de får sådan lidt rebelsk at se op til. Der er en kæmpe interesse for mig, så lægger jeg stor pres på hende, og lægger stor pres på hende, fordi der er så mange, der ser op til hende. Og så mange, der gerne vil være ligesom hende. Og derfor så begynder hun på stoffer. Det er okay at have et forbillede, der på den måde er en superstjerne, hvis det kun er fordi du vil være en superstjerne, men hvis det er fordi du gerne vil leve nøjagtigt som anden person, så er du nok gået lidt for langt, tror jeg. Så bare sig selv, kan man sige, ikke? Men jeg tror, han overlever lidt for meget. Ja, sådan Ja. sådan stopper på tv og sådan noget for sådan små børn og sådan noget. Eller sådan foran små børn. Ja, hun tændte en joint til det interview. nej, det er sådan i overkant. Ja. Det ved jeg ikke, om det er så trygt og sundt at sammenligne sig selv for andre. Hvordan? Altså, det er ikke sundt, men ja, jeg tror nok, det er en del af superstjernes liv. Stopper og sex, drugs og alkohol. Altså jeg vil sige, det kræver meget mere i dag, end det gjorde for 40 år siden for eksempel. Kræver det ikke lidt meget mindre, fordi vi har så mange hjælpemidler? Ja, men i det i dag, der er så mange, som kan misbruge de hjælpemidler, som også vil være kendte. Så bliver dem, der faktisk har det der talent, de ikke rigtig kan komme frem, fordi der er dem, der så ikke rigtig kan noget, men får de der snyde ting. Ja, meget mere muligt end før, fordi der er kommet så mange flere sociale medier, du kan blive kendt på ingen tid. Men problemet er så også, at du kan så også blive gemt på ingen tid igen. Så det er sådan noget 15 minutters famous-agtigt, ikke? Så det er det der med at forblive sådan superstjerne, det tror jeg er svært. Der er nok også sådan meget kamp om sådan pladsen, sådan, hvor flere ligesom har mulighederne. Også fordi at vi har fået nyheder af de sociale medier. Jeg tror, at hvis man har ambitionerne og er virkelig motiveret, og det er det, man bare brænder for, så skulle jeg ikke kunne se, hvorfor man ikke ville kunne opnå. Men det er jo... Man kan jo så ikke det tror jeg også godt, man kan. Efter.